i morgen aften skal vi se kampen, ligesom vi plejer. Den der Brøndby FCK-kamp? Ja. Ja, synes jeg ikke som en god idé. Hvad med dig, Grete? Måske, men jeg skal lige finde ud af det. Men jeg er nødt til at smutte nu. Hvorfor? Jeg skal på Strøget købe en gave til min mor. Ja. Så ses vi. Ja. Det skal. Hey, Krille. Hvad så? Isat! Ret sød. Ja, det er så. Hvad laver du nu? Jeg studerer. Hvad går du rundt og laver? Jeg laver mine ting. Jeg lever livet. Vil du ikke mødes med nogle af mine boys? Jo, lad gå. Kom. Hallo, vil du få Isat derhen? Nej. Hallo, hvad er det der foregår med os? Hvad så, boys? Ja, vi ses. Hey, Med mig. Isat, han kommer nu. Okay. Hvad så, Isat? Hvem er han? En gammel ven fra folkeskolen. Ja, hvad er det, du hedder? Kalle. Hvad, jeg skulle ned på bunden i morgen, eller hvad? Jeg er klar. Ses. Ses. Jeg ringer til dig senere. Hallo? Hvad så, Grete? Hvad så? Hvad hedder det? Som jeg spurgte dig om i går, om du kunne senere, men jeg står lige i Netto nu og handler ind, så vil jeg bare høre, om du kunne. Nej, desværre. Jeg har lavet nogle andre planer. Hvad skal du? Det er ikke noget. Nå, okay, men ses. Okay, hey. Bare husk at holde hovedet koldt. Hvad så, boy? Hvad så, X? Hvad så, Isat? Hvad så, boys? Er du sikker? Lige måde. Ej, der stopper der lort, man. Jeg tror lige, jeg går på toilettet. Fucking godt, man. 8 af lidt, bror, man. Hallo boys, kom hurtigt og hjælp. Hvorhen skal jeg? Vedbæk havn 59. Store problemer. Mener du det? Ja, please, kom. Jeg er kæmpe på vej. Ja. Han har drukket for nylig væk på onsdagen, man. Sindssygt. Fucking sindssygt, man. Store problemer. Har I kastet? Hvad? Ja. Hey, det var den der. Ja, kom. Har du da fuck, han er højt til lettet, mand. Hvad, mand? Ud fuck, mand. Ud fuck, mand. Ud fuck, mand. Hvad? Ud fuck, mand. Ud med dig! Fuck, bluffer dig, mand. Fuck. Hey, hvad sker der? Hey, fuck. Fuck. Med mig. Hvad er der fuck? En mand, fucking ikke. Trade. Hjælp! Hjælp! Vent om! Hjælp! Hjælp, mand! Hjælp! Hjælp! Hjælp, mand! Ej, de kan ikke op og tjekke. Yes. Han er klar, du bror. Han er bare holdt ud. Kom, vi skærer det op. Kom op igen. Hvad fuck er det også, du laver herude, mand? Nej, Krille!